Goddag. Goddag. Er det her, der ringer efter om dagen? Ja, det er ham, ja, der. Ja, der var en af mine pære fisk, der bed mig i fingeren. Okay, vil du prøve lige at se på den her gang? Ja, jeg har heller ikke fået mine piller i dag. Du har ikke fået dine piller i dag? Jeg giver dig lige en lille bandage på her. Nej, jeg har ikke flere af dem. Hvad er det for nogle... Hvad er det for nogle piller, du får? Jeg kan ikke helt... Hvad siger du? Det er sådan, jeg ikke skifter humør, tror jeg. Det er sådan noget, hvor jeg i stedet for, hvad hedder det, fra det glade til sur på 0 sekunder. Min chef kan godt huske, hvad det hedder. Nej, det kan jeg ikke. Du har slet ikke fortalt mig, at du har lykkepiller. Gå til egen læge. Ja, jeg har fundet nogle piller på ham, men han siger, at det ikke var hans, men det ved jeg sgu ikke lige, om jeg skal tro på nu. Altså, hvis det er fordi, du plejer at få nogle piller, så skal du gå til egen læge og få en ny recept på det. Ja, læge, jeg tror, jeg tager ham med ned til apoteket, så... Ja, prøv lige at tage ham med derned. De kan sikkert finde noget i deres system med nogle af de her lykkepiller. Det er desværre ikke noget, jeg kan huske, du til dig. Nej. Kan jeg ikke have en sprøjt eller sådan noget, fordi jeg blev bidt af en piratfisk? Jamen, det var slet ikke nødvendigt. Jeg har givet dig en lille forbinding på dine fingre. Tak for det, læge. Ja, velbekomme. Og have en god dag. Apoteket. Tak lige meget. Jamen, så lad være med at stikke fingeren ned til de fiske igen, og det kan vi simpelthen ikke have. Jamen, du sagde, at jeg skulle teste, om der var alkohol i, jo. Ja, men skulle da ikke stikke hele hånden ned, vel? Dag. Goddag. Kan jeg hjælpe med noget? Nej, drengs. Ja, vil du have sådan en? Ja, tak. Det kunne godt. Det kunne være lækkert. Skal jeg lige høre, hvad kunne du godt tænke dig? Jeg kunne godt tænk mig en glas whisky. Ja, og der skal ikke is i, eller hvad? Eller skal der? Det er den anden vej. Jo tak, jeg vil faktisk gerne have is i. Skal det være en dyr whisky, eller har du en speciel brand, du bedre kan lide end andre? Nej, egentlig ikke. Jeg tænkte bare, om I har noget godt at byde på. Ja, vi har noget almindelig scotch whisky. Ah, jamen det kunne være lækkert. Det kunne jeg godt bruge. Der var der en med is i. Vær så god. Og ved du hvad, den får du simpelthen på husets regning. Øj, det er luksus. Det sker engang imellem, at kunderne får lov til at være heldige. Øj, der må jeg så være en heldig en. Ja, det var du den her gang der. Men det er også det der er godt, der lokker nogle kunder til, ikke? Ja. De kan aldrig vide, om de får en gratis drink eller to. Og ellers så må du sige til, hvis du mangler noget mere. Alle sammen, hvorfor spiller vi ikke sammen? Nå, men tak for besøget. Vi kan spille sammen. Han får lov til at øve en gang imellem, når der ikke er så mange kunder. Veldig, det skal han da også have lov til. Hvordan lød det, chef? Jamen, det lød forfærdeligt, men du må blive ved. Du må tage hvor er det klamt. Hvor er det klamt. Oj, for helvede. Hvad så, Nikolaj? Hvad så? Er du en travl mand? Ja, men jeg har lige købt en rot. En hvad? En rute, så det er også dig og kokainruten, nå. Det er mig, der har skrevet. Om din bil er... Nå, om tuning? Ja, nemlig. Jamen, det... Jeg ved ikke lige noget om det tuning der. Det står jeg ikke for. Det er min chef, der står for det. Nå, okay, det er i orden. Så kan det være, jeg skal komme op på et andet tidspunkt. Ja, det gør der bare. Altså, Nikolaj, ja. Skal vi hjælpe med det så? Nu? Altså, det kan jeg da godt. Skal jeg sende tingene til lokationerne? Jamen, kan jeg ikke bare lige mødes med dig? Steffen, hvis bil er størst? Det er min. Nu må jeg bære lidt over med mig, at jeg lige kører den her. Den kører så ikke lige så hurtigt. Nej, men jeg skulle også gerne have noget benzin på et tidspunkt. Ja, det... Nej, det kan du vist ikke her. Jo, det kan du godt. Ja. Du fløj bare op i luften, mand. Kan du ikke få benzin i den anden cirkel? Nej. Nu skal vi helt ned i byen. Okay, men... Nå, okay. Nå. Jeg synes, du sagde, var det ikke tæt på? Jo, de andre to steder, de er tæt på. Nå, på den måde, ja. Den er fandme vild, den her BMW. Den her er også vild. En skraldespand. Jamen, det er en skraldespand. Ja. Det fløj bare ud med æbleskrog og papir og alt muligt. Jeg skulle bare pakke det i de der kasser der. Ja, det kan jeg godt se. Kæft, man, det kan min ryg ikke tåle til. Men det er da fedt. Ja, er det noget, vi må gøre, Nikolaj, eller... Ja, I må godt gøre det. Okay, det er godt at høre. Det er godt så, at høre. Så må I få i VIP ned i køben. Steffen, var det egentlig ikke dig, der sagde på et tidspunkt, at du kørte ordentligt? Det gør det også. Jeg kører hver gang, det er grønt. Og så lige nogle gange, når det er rødt. Nej, det har jeg sgu aldrig gjort. Men mindre politiet ikke er der, så kan man altid lige køre over for rødt en eller to gange, eller måske 10. Og så bare holde midt i begge vejbaner. Skal du nu ind og have benzin på igen, eller hvad? Nej, jeg havde ikke penge til det før. Prøv at se, så er det bare diskussion. What? Hvor er du henne, Nikolaj? Jeg er lige bagved dig. Skal jeg komme op til dig? Jeg husker, der var på et tidspunkt, at jeg blev fyret fra politiet, fordi jeg var altid træt at høre på grund af, at jeg altid sagde, til hvordan vi går. Stik, hvad er det overhovedet, vi laver? Jeg har fartbilon på. Hey!
Det var her, jeg fik en bøde tidligere i dag. Ja, ved du, nu har du også smidt ud i krydset. Ved du hvorfor? Nej, hvorfor fik du en bøde? Jeg fik to bøder. Den ene bøde, den var for at køre over for rødt. Og den anden bøde, det var for at køre for stærk. Jeg må sige, det er et eksotisk navn, du har. Mig? Ja. Rafael Mustafa Mohammed. Ja, det lyder sgu da fedt. Jeg skal hen og kigge på nogle nye bukser. Prøv lige at komme herud på scenen, så skal I lige se, hvordan det ser ud. Det er fandme ikke godt, det her. Prøv at lægge mærke til mig nu. Prøv at stille lidt bag ved mig. Ja. Prøv at gå om bag ved mig. Jeg prøver. Ja, jeg er her bag nu. Ja, jeg kan bare se det herfra. Prøv at kig nu. Prøv at se den udsigt. Nej, godt jeg ikke er dig, Nicolaj. Det er derfor, jeg skal have nye bukser. Det er fandme ikke godt, det er det. Skal du kritisere mig? Bare fordi jeg er lidt sådan... Feminin! Skal jeg da? Tror du, han bliver så, hvis jeg skyder dig for den der bil? Hvad for en bil? Den grønne? Ja, der er en hvid. Nå, den er jeg ligeglad med. Ja, der skal du ikke pille ved din. Er det de kældes? Den kan jeg bare ikke klare. Det er så fedt. Da jeg lavede karakteren, så tænkte jeg, de passer perfekt. Det er de grimmeste. Øjenbryn er nogen. Jeg synes, de passer perfekt til mig. Jeg går ind og løber rundt i bestemt. Der er vi inde i at få fred med, jeg kan. Jeg troede seriøst, de ville gøre et eller andet med mig i dag. Nå, kidnap. Den der kidnappet. Ja. Altså, han førte mig hen i den der parkeringskælder der, så vi kunne snakke uden, at der var nogen, der skulle forstyrre os. Så troede jeg bare, han ville skyde mig. Kan jeg se mere femset ud? Jeg tror det ikke. Kan du skifte en øjenbryn, eller ikke en velmulighed? Så tror jeg skal hen til en frisør. Nej, hvor er jeg fin, mand. Og det der gule slips der. Nej, bukserne passer. Der er intet, der passer sammen af alt det, der du har på. Jeg ændrer lige bukserne i hvert fald. Du har blå hår. Der er intet, der passer. Passer mit tøjsæt sammen? Har du set mine sko? Nej, jeg kan ikke se det lige nu. Du kan sgu ikke se det nu. Ring tilbage senere. Du har ringet til Steffen. Jeg kan svært ikke tage beskeden lige nu. Prøv at ringe tilbage senere. Eller fang mig på min livestream. Vi ses. Steffen, jeg synes at du skal tage de her sko på. De er, ja, er bøsse as fuck. Prøv at sige nummer. Sko, altså shoes 1, det er 32, og så shoes 2, det er 6. Ej, det er jo sådan nogle sneakers. Det passer ikke til det her. Hvorfor har du min bil her? Det, du har kørt den her hen. Du kan sidde om bag i, Steffen. Ja, det kunne du lide. Der er også der, jeg skal sidde. Det kører vi bare rundt nu. Jeg har åbenbart stadigvæk meth på mig. Ja, det har jeg. Kan du tage sikkerhedssel på? Ja, jeg er certifikat. Godt. Tak fordi du sagde sikkerhedssel på. Ja. Vi har dårlige oplevelser indtil videre her bagpå. Ja, det har jeg også. Jeg har også glemt selen rigtig tit. Ja. Og så når jeg kører bag ved mine kollegaer, så kan de godt lide at stoppe lidt op en gang imellem. Og så ryger jeg altså ud i forruden. Det er ikke godt. Du laver lige en flyvende hollænder. Ja. Jeg kører hen til politiet nu. Se hvad de siger til, at du sidder deroppe. Jeg kom til at ødelægge det. Undskyld, Nikolaj. Om det skulle da være, at han sidder med hovedet igennem råden. Jeg nyder bare her bag ved ringen. Tror I, de tager en fart, da han fisser det? Det er ikke særlig godt, de har blik på. Hvis du lige vender dig om, og så lige... Så sidder jeg bare og rækker fuck til dem. hvorfor må de gerne? What? Og han kørte også i den anden bane? Samfundstaber! Efter ham, hvis jeg provokerer ham. Jeg vil også godt være politimand, hvis man også bare kan fræse over de røde lys. Hvad sagde du, Steffen? Nå, vi ses, drenge! Vil du gerne være sød og køre mig hen på center? Nå, center. Det kan jeg godt. Rødum, du center! Ligger du godt der under bilen? Ja, ja. Endnu en gang, der var det godt, jeg havde sikkerhedssel på, fordi jeg prøvede at gå ud af bilen, da du kørte. Steffen, hvad er det for noget tøj, du har på? Det er sgu da sådan noget nyt, noget jeg fandt i går for at være klar til stand-up. Prøv lige at se, er det ikke fint? Come on, folks, man. Hvad nu? Folk bliver nødt til lige at fortælle et par jokes af. Vi behøver jo ikke fortælle særlig mange. Så må du skrive til dem, at vi skyder jer i hovedet, hvis I ikke kommer andre og fortæller jokes. Ja. Men det er jo ikke endnu. Nej, men vi skal stadig have folk. Der er kun to indtil videre, tror jeg. Ja, der er mig til at sætte det hele i gang, og så er der en anden en. Det er skrevet nu. Jeg skal lige have tanken noget petrol. Ja, den vej kan du også køre. Jeg kan køre alle veje, fordi jeg er fucking awesome, man. Jeg glæder mig til at se den. Okay. Vi er over at tanke benzin, og hvad var det, vi skulle efter ved tanket? Jamen, jeg tænkte, at vi skulle hen til mekanikeren. Det sprang jeg jo lidt over i går. Skal vi ud og lave noget meth? Eller noget slik? Hvad er meth? Jamen, jeg ved det heller ikke.
Nej, jeg ved heller ikke, hvad det er. Ved du det? Ved du, hvad det er? Er det sådan noget lakridser? Lakridser eller sådan noget? Ja, det tror jeg det er. Kan vi ikke lige tage ned til bilhandleren og se, om han er kommet på job nu? For vi skal altså lige holde begravelse for Fufu. Jamen, det har vi ikke tid til i aften. Hun må vente, det hun vant til. Pas på, der er politi! Jeg er lige ved at køre ind i mig, eller hvad? Ja, det er derfor. Hvor er der politi? Lige overfor. Når over de holder der, ja, ja, ja. Steffen, hvor gammel er du blevet? Hvor gammel jeg er? Ja. Hvorfor? Og jeg kunne bare ikke lige se dem. Jeg mangler briller. Ja, jo, de der bare holder super gently foran mig. Så skal jeg bare starte op med... Du har det over. Og som jeg har sagt mindst 10 gange til dig. Jeg er lige blevet stoppet af ham politimanden, der holder der foran. For at sige, at han har en pæn bil. Så, det er bare en advarsel til alle jer, der ikke er politibetjente. Lad være med at sige, at de har en pæn bil. Ja. Så bliver man stoppet. Og det er selvfølgelig også et problem. Hvorfor at du kører op i fart og ned i fart? Nikolaj, hvad laver du? Jeg går herind og holder min motorcykel. Hvorfor det? Fordi så skal jeg hente min bil. Må jeg køre med dig? Det kan du godt. Jeg holder den bare der, så der ikke er nogen, der tager den. Yes. Hvor fanden er du gået hen? Jeg gik med parkeringspladsen. Ja. Bare så min bil hen ved Inbound. No! Og jeg har min motorcykel. Fuck, den er fed, den der nyhedsvogn. Ja, ja. Der var ikke stjæt tidligere, så fik jeg en bad. Nikolaj, det skal koste noget på stripklubben at komme ned og lave slik. 3.000. Ja, for de andre, men ikke for os, mand. For jer. 3.000, altså skal vi betale 3.000 til dig for at gå ned og lave det? Nej. Ja, ja, men Nikolaj, du har jo også VIP nede på striberen. Ja, ja. Hvad får jeg, hvis jeg bare tager og styler med det samme? En bøde. Vi klipper kørekortet. Elsker pizza. Uden ananas. Ja, uden ananas. Rigeligt med smør. Er du med, eller hvad? Ja, det er sådan cirka. Jeg skulle lige tage at spørge, om du overhovedet kan du til vores vej, det du. Hvorfor fuck er det, politiet skal følge efter mig? Det ved jeg ikke. Hallo, Lukas? Yes? Når vi kommer ned i byen, så tror jeg, at vi skal køre nogenlunde ordentligt, indtil vi er henne ved striberen, fordi at vi vil helst ikke stoppes af polisen. Jeg kan sagtens snakke udenom. Nu er det meget vigtigt det her. Er det en hjemmelavet, en frysepizza, eller er den købt? Købt. Sådan. Fra pizzeria. Og hvad hedder pizzeriet? Los Bolos Hermanos. Jeg altid elsker dig, nu kører vi ordentligt. Ja, okay. Nå jo, men der er også politi op mod ørkenen. Der var i hvert fald en på vej. Lukas, kan vi ikke egentlig bare lægge det ind i skabet til der? Inde i barskabet. Ja. Og nu skal du ikke være så nervøs, at det begynder at brække det ud over det hele. Nej. Hey, hvad sagde du? Jeg er ren og skær show businessman. Nikolaj, du, jamen, så hjælper jeg lige begge to. Prøv lige at stille jer ned til scenen. Hvis jeg nu står her, kan I høre mig? Ja, jeg kan godt høre dig deroppe bare. Prøv at stille dig helt hen. Kan Lukas høre mig? Vi kan sgu altid høre dig, men det er den dejlige stemme der. Hallo, hallo, mein Name ist Lotte. Und ich will strippe zum heute Leute. Det er dansker, der kommer. Ja. Mein Name ist Nikolai. Ja, kannst aber... Kannst du hören mich? Aber ich bin deutsch gesprochen. Kannst du like mein Arsch? Jeg skal lige øve min stemme herom i baglokalet. Lo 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 lo